Hvad er så der, gaming og minister Rasmus her? Velkommen tilbage til mere Ruinland-karrieren, afsnit nummer 35, april 2020. Og vi starter desværre ud med en rigtig trist nyhed. Traoré, Drogba's region er ude i 5 uger med skade fra træning af. Men vi har jo heldigvis næsten lige fået Satans region, så det er på en måde hans chance nu for at vise, at han fortjener en plads på førsteholdet. Traoré har heller lige frem klaret sig exceptionelt. For han har ikke skåret forfærdelig mange mål. Og ja, det kan være, at han har godt af en pause, det der. Det ved vi. Ja, vi må vente og se. Han er i hvert fald ude i 5 uger nu. Det kan virkelig gøre noget ved, jo. Så det bliver jo nok Silverhold, der må erstatte ham på hans plads i et stykke tid. Så har vi den første kamp i den her måned her imod Hull City på hjemmebane. Og kigger vi på straw poll, så var der ikke nogen. Ja, fordi at der er jo 3 kampe i den her måned her, vi kun skal spille. Og vi plejer normalt kun at spille 3 kampe, så der er en grund til at have nogle straw på, når der kun er 3 kampe, jo. Så ja, vi skal spille mod Hull City på hjemmebane, så lad os begive os ind i det. Og velkommen endnu en gang til Hobro hjemmebane, DS Arena. Jeg skal lige ordentligt i gang, for jeg kan ikke finde ud af at snakke indtil videre. Sådan er at se tabellen ud. Vi er på andenpladsen lige nu, i delt andenplads med Chelsea. Holder nede på en 13. plads. Og vores startopstilling. Selvfølgelig var Traoré skadet, jo, så Silverhold kom op på toppen. Vi prøver Risgaard på den offensive midtbane, og Monterio kommer på højre side, stopper Sean Harvey, så vi også lige får prøvet det i dag. Og så er der Hull City's opstilling, med ikke ret mange, jeg kender i hvert fald. Kun på bænken kender jeg Jake Livermore og Maguire, tror jeg. Charlie Austin på bænken. Sjovt nok også, hold det hele op. Nå, men vi sparker kampen i gang. Så ja, lad os håbe på det bedste. Silverhold! Det går ind! Nej! Ind med den! Ja, det gik ind! Sådan, Michael Koch redde lige sidste øjeblik efter en fantastisk aktion af Silverhold. God solotur han fik der. Og han sparkede den med ned og næppe ind. Men de redder den på stregen, men Michael Koch var hurtigt til at reagere og så til at sætte den ind igen. Høj, her sikke en situation det der. Hold da helt op. Det var lige ved at ind galt. For dem, eller for os begge to i hvert fald. Men vi kommer godt fra start af. Og foran allerede, for i sidste episode, der kom jeg jo bagud sådan ret hurtigt. I starten af begge kampe mod Manchester United og West Ham. Så det tegner godt det her i hvert fald. 1-0 efter 8 minutter spil. Og Risgaard til 2-0! Kun kort tid efter, vi har scoret til 1-0. Sådan, endnu en gang en fantastisk aktion der. Du kigger op til Silverhold, som bare løber ind i feltet, skyder til Risgaard, som... Øj, det var godt sparket det der. Risgaard, sådan. Du tager sgu chancen. Og udnytter den. Her så det Risgaards 4. mål i den her sæson her. Det er ikke mange, han har scoret, men... Ja, jeg håber, at han kan blive til stadigvæk en god stjerne i fremtiden, jo. Det var 2-0 efter 13 minutter at spille. Og det kan være, at der er nogen, der bliver kørt over lige om lidt. Åh, Michael Koch! Åh, fantastisk redning! Tæt på at blive til 3-0 efter kun 16 minutter at spille. Åh, Bodiger! Endnu en gang fantastisk redning af målmanden. Åh, godt indlæg af Ryan Phillips! Satans! Ellers rigtig godt indlæg og godt taget det der, Monterio. Jeg siger mange tak, Ej, kommer der en forsvarsspiller i vejen. Og Bodiger! Og lige på forsvarsspilleren. Ej, dem laver jeg alt for mange af dem der. Wow, virkelig. Den første chance holder de for, og så går den ind. De der mål der er virkelig blevet scoret helt vildt meget på mig på det sidste, hvor det er, at det bare bliver afleveret frem og tilbage.
Ej, men var det bare typisk, det der. Og vi har haft det så fantastisk. Første halvleg, så sker det der lige, inden at der bliver fløjtet af til pause. Åh, var det typisk. Jamen, så tager der storm 2-1. Efter 45 minutter, og så er der også pause. Det var virkelig bare irriterende, den der reducering til sidst her. For jeg synes, at vi virkelig har kontrolleret hold. De har virkelig været usikre i deres spil. Men de nåede så lige at komme tilbage her. I den pausen, kunne vi jo se. Så ja, så er der lidt mere konkurrence på i hvert fald. Og så sparker de andre leg i gang. Så sker det igen. Wow, virkelig. Virkelig. Samme procedure igen. Der blev bare overleveret bang, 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 bang til hinanden. Og det kan jeg virkelig ikke bare overskue det der. Prøv at se. Dang, dang. Og så et skud udefra selvfølgelig. Bare for at putte jordbær på toppen af islagkagen. Hvis man kan sige det. Ej, hvor er det forstørrende det her. Nu blev det rigtig sjovt. 2-2 efter 54 minutter. Oh my fucking god. Ja. Du lige kunne lige færdig kunne blive til en chance til det der. Yes! Ryan Phillips til silverhold. Yes! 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 Det var lige det, jeg manglede det der. Anføreren tager sagen i egen hånd, dribler hele vejen op, eller dribler ikke, han løber hele vejen op, og så klasse indlæg. Hold da helt op. Og så er silverhold det nogle gange på pletten. Med et fantastisk hovedstød, så for delen da. Og det var også Silverholds fjerde mål i den her sæson her. Og så var det så 3-2 efter 64 minutter. Wow. Det kunne være en kæl, det der. Waha! Det slutter vi så også af på, selvom vi fik bolden lige der, men det gør ikke noget. Vi snupper stadigvæk en sejr. Det var lige før det blev knepent, men vi ordnede det lige til sidst heldigvis. Det var da ellers virkelig irriterende. Startede ud med to hurtige mål, og så scorede de i den her inden pausen, og så lige efter pausen, og ja. Yeah. Jeg snakkede vist lidt for hurtigt, at det var, jeg sagde, at jeg kunne mærke, at de blev kørt over, men vi var utrolig gode offensivt, men defensivt, der haltede det virkelig. Men ikke desto mindre, så stopper i hvert fald sejren i dag. Ja, 10 skud med 7 af dem på mål. De fleste kom nok i første halvleg, for der var vi virkelig dominerende. Og selvfølgelig lige undtagelse af inden pausen, men ellers gode kampfaktorer, selvom vi havde mindre boldbesiddelse faktisk. Man of the match, ingen på vores hold, ikke engang Selvaki faktisk, men Goody Iris fra deres hold fik en meget god karakter. Jeg tror det var fordi han fik et mål, og han fik et mål. Ellers var der gode karakterer til Michael Koch og Risgaard, Silverhold, Wright Phillips og Selvaki og ja. Og så er der så udbanen kamp imod Sunderland, og den skal jo også spilles jo, åbenlyst, så lad os hoppe ind i det. Og velkommen til Stadium of Light, hvor vi skal imod Sunderland. Og Sunderland befinder sig lige på en 10. plads, vi befinder os på en 3. plads med en kamp til gode 3 point bag ved Chelsea. Og Sunderlands opstilling med ikke ret mange, der kender der faktisk. Wow, hold Catamol kender jeg, og Stephen Fletcher på bænken, og Brad Jones, tror jeg, det er det der på bænken også.
Ellers kender jeg ikke rigtig nogen som helst af dem der, umiddelbart. Og så vores opstilling. Carbonell på målmandsposten, og Jarvan Stevens ind i stedet for Minucci, fordi at, ja, vi skal have noget hjælp defensivt. Og det Jarvan Stevens er jo defensiv midtbanespiller, hvorimod Minucci bare er almindelig midtbanespiller. Så jeg må håbe på, at Jarvan Stevens kan opfylde nogle defensive roller, som Minucci ikke kan. For vi er lidt ringe defensivt, har vi jo kunnet erkende fra de sidste par kampe af. Men så lad os sparke kampen i gang, så vi må håbe på det bedste. Og Phil, jo selvfølgelig lige på spilleren. Og Ray Phillips, ja. Og Ray Phillips, igen. Lige forbi. Og jeg skal have lavet min controller op. Fedt. Der er reddet Carbonell også igen. Det blev knald på igen. Michael Koch var det sgu igen. Der fordelen der. Endnu en gang sætter han knald på bolden. Fantastisk løb af Ryan Phillips. Ind til Michael Koch. Og slap ham. Han kan sgu finde ud af at skyde bolden hårdt ind i mål. Det kan han sgu. Og Michael Kochs 15. mål i sæsonen. Og nu er han kun en enkelt mål bagud dem, der er i top 3. Der er tre spillere, der har 16 mål lige nu, så... Han ånder dem i nakken, Michael Koch. Men i hvert fald 1-0 efter 35 minutter at spille. Og så er der så pause. Det har været en meget blandet kamp, det her. Hvor vi har haft få chancer i begge ender. Men ja, det er os, der har trukket det korteste strå, hvis man kan sige det, med 1-0-føringen. Så lad os se, om vi kan holde det i anden halvleg også. Ja, okay, chancer i begge ender her. Jeg har vist ikke fulgt med i den her kamp her, for Sunderland har kun haft et skud på mål, hvorimod vi har haft 7 chancer og 3 af dem på mål. Hold det hele op, jeg er helt ude af den. Nå, vi sætter anden halvleg i gang. Og Silverholt, ej, på stolpen. Den var så gratis, den der næsten. Så nemt kan det gøres. Jeg kan helst ikke finde på noget at sige til den der, det er bare... Ja. Yeah. Jeg ved ikke, hvordan jeg skulle have undgået den der. Nå, 1-1 efter 58 minutter af spillet. Whoops. Oh, Bamba. Der var Stevens! Ach, lige på målmanden. Og der er slut på kamp, så også af. Jeg ved ikke, om jeg synes, de fortjente det her, eller om det er bare et skidt resultat, for det var også, der havde flere chancer, uden tvivl. Men vi kunne bare ikke udnytte dem, desværre. De var godt defensivt indstillet. Så der lagde der var også meget heldige med at få parkeret med mange af mine bolder, den slags. Men ja, vi må desværre tage fra Sunderland en dag med kun 1-1. Ja, vi havde i hvert fald flere skud og flest af dem på mål, men Sunderland havde også 100% alle deres skud på mål, så... Ja, den kan nok diskuteres, den her. De havde også mest boldbesiddelse, men det har de hele tiden, jo. Man of the match, Carbonell Gill. De er egentlig også forståeligt på et eller andet punkt, for han lavede jo nogle gode redninger den slags. Men han står så også lige med Ryan Phillips med højeste karakter, så det er da fint nok. Og den sidste kamp i den her måned her er imod Manchester United. Og der husker vi måske nok, hvad der skete i den sidste kamp, vi var imod dem. Det var ikke lige særlig sjovt, men
Jeg forventer ikke at få Salamer ud af den der kamp her, for de er trods alt stukket fuldkommen af i toppen, og de bliver svære at indhente, men ja, vi må se, hvad vi ud af det jo. Og vi er endnu en gang på DS Arena, hvor vi skal imod førerholdet i Premier League, Manchester United. Og vores opstilling, stærkeste som muligt vil jeg sige. Jeg prøver at vende om på Sean Harvey og Minucci, fordi jeg tror, at Sean Harvey er lidt bedre defensivt, og Minucci har også scoret et par mål trods alt jo så. Jeg forsøger at prøve Minucci derude, i stedet for Sean Harvey. Og Uniteds opstilling. Intet mindre end virkelig skræmmende. Robben, Neymar, Depay, Rooney, Schweinsteiger. Den offensiv der er altså virkelig bare skræmmende. Nå, vi sparker kampen i gang. Så ja, lad os håbe ikke på alt for stor tæsk. Og så stak Depay af. Åh, det er godt set det der risiko. Det er et selvmål, det der. Oh my god, hvordan er det der nu et selvmål? What? FIFA er altså virkelig sære, de her. Men det der, det er jo bare et selvmål. Bare fordi, vi retter en lille smule af. Men hey, det mindste vi foran Manchester United. Woohoo! Schweinsteiger selvmål. Det var ham, der fuldstændig kontrollerede os i finalen der. Hold da helt op. 1-0 mod Manchester United. Det var 16 minutter at spille. Og Silva holdt. Ah, lige på målmanden. Fantastisk arbejde af Risgaard, og ej, jeg gik fuldenden. Ellers, fantastisk arbejde af Risgaard lige der. Hold det helt op. Oh, shit! Michael Cook! Hvad var det der? For satan da! What? Hvor var det smukt? Hvad skal der ske? Wow! Wow! Jeg fik endda en achievement for den. Så for satan da! Ude for boksen og det hele. Wow! Wow! Så tror jeg ikke, jeg har scoret bedre mål i FIFA 16. Jeg ved ikke, om det her det er bedre, eller om Sean Harvey's mål er scoret og var bedre, men jeg vil nok sige det. Den der, hold da helt op, mand, Michael Cox. Hvad skal der ske med dig? Michael Cox 16. mål i sæsonen, og så deler han førstepladsen med de andre, tror jeg. Wow, så var det 2-0. Lige inden pausen er du så fuldkommen væk, mand. Hvad skal der ske? På det her tidspunkt her i finalekampen, i Club 1 Cup-finalen mod Manchester United, der var vi bagud 2-0. Nu er det også der foran 2-0 mod dem, der er stukket fuldkommen af i toppen. Hvad skal der ske, mand? Nå, men ja, vi er faktisk fuldkommen domineret af Manchester United. De er kommet frem til mange afslutninger. Det er vi næsten heller ikke, men ja, det er stadig også der fører. 2-0 ved pausen. Og anden halvleg sættes i gang. Godt. God aktion der af Bodiga. Silverhold tæt på. Jeg lagde slet ikke mærke til, eller jeg indså ikke, at jeg havde så en chance der. Det bare gik så alene let der. Bamba med forsøg. Minucci! Jeg tror sgu, at vi har fundet vores faste mand ude på den højre side. Minucci med sit 7. mål i den her sæson her. Intet mindre magisk, det der jo. Der er ikke så meget at sige til den der. United har virkelig bare... De snok sover i den her kamp. Jeg ved ikke, hvad der sker. Hvordan kan de være på førstepladsen? Og hvordan kunne jeg tæt finale mod det her vandskab her? Hold da helt op. Wow, 3-0. Efter 86 minutter spillet, hvad skal der ske? Er den der så? Nej, næsten.
Nå, der den kamp. Hold da helt op, mand. Hvad skete der? United, de er fuldkommen væk i den der kamp her. Jeg ved virkelig ikke, hvad der skete. Jeg følte mig fuldkommen overpowered. Og domineret det, da jeg spillede imod dem i finalen. Men det kan være, at de ikke rigtig går op i det mere, fordi at de er så højt op i tabellen og stukket så meget af. Ja, jeg tror, de er ret ligeglade, når det er, at de er så mange point foran. De er noget med 23 point foran. Så det kan være, at de er ligeglade på det grundlag, men i hvert fald, det er en flot sejr, vi i hvert fald godt kan bruge, synes jeg. Prøv at se, vi havde endda mere boldbesiddelse end dem. De havde kun ét skud, og et af dem på mål. Og vi havde 8 skud med 7 af dem på mål. Det var virkelig ikke Uniteds kamp, det her overhovedet. Man of the match, det er måske lidt svært at se, men det er først Michael Kock. Det er ikke engang forfærdeligt prængende karakter, nogen af dem har fået. Så det højeste, det er 7,8, men det er FIFA, der bestemmer det åbenbart af lange grund. Det forstår jeg virkelig ikke, men ja, okay. Stadigvæk. Så det var så den måned der, så vi har en ny måned her, vi skal igennem maj, og så er der nok også brug for en straw poll nu. 4 gode kampe faktisk, mod Liverpool på hjemmebane, Everton på udebane, Tottenham på udebane, og så Arsenal på hjemmebane. Jeg kan godt forestille mig, at det bliver de her 3 kampe her, der vinder straw pollen, men hvem ved, det kan være, at der er nogen, der har lyst til at se Everton i stedet for f.eks. Tottenham, hvem ved. Ja, jeg ved i hvert fald, at Liverpool og Arsenal lige vinder i hvert fald 2. Det er i hvert fald mit bud på, hvordan straw pollen ender, men ja. Straw poll er i hvert fald tilbage nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at stemme på næste måneds kampe. Men ja, det var alt for den her omgang her, så jeg vil gerne sige mange tak, fordi I så med. Det var en utrolig underlig måned det her, men vi gik ubesejret igennem det hele, når jeg nu spillede det hele jo. Vi havde ikke nogen simuleringer jo, så det plejer jo at være sådan, at når vi klarer os godt i spillet, så klarer vi os dårlige simulering. Så det var måske en fordel, at der ikke var nogen simuleringer den her gang her. Meget fantastisk spil hele vejen igennem, synes jeg, undtagelse lige mod sådan og lagt, men vi havde stadigvæk en god kamp, vi kunne bare ikke snuppe sejren på noget tidspunkt, men i hvert fald sjov kamp mod Hull, og irriterende kamp mod Sunderland, og så en underlig kamp igen mod Manchester United, hvor vi snod med en 3-0 sejr. Men ja, i hvert fald sådan er det nogle gange jo. Men ja, igen tak fordi I så med. Hvis I kunne lide den her video, jeg håber I vil trykke like, og indtil næste gang må I have det rigtig godt, og vi ses.